Allerførst skal der trækkes et spørgsmål i eksamenslokalet. Så skal jeg finde en tekst til dig. Yes. Og hvad blev det? 3. Skal jeg finde den til dig? Du kan lige i mellemtiden se, har du din mobiltelefon med? Ja. Nå, så må jeg nok lige bede om den. Skal jeg bare slukke den? Ja, det vil være godt. Det er vigtigt at læse spørgsmålet igennem og bekræfte, at det er forstået. Du får en opgave 3 her, som du træk, og prøv at se, om du kan se. Der er 3 tekster, en lille blok, og så er der en Willy Sørensen og Nina Krav. Og dernede, der står der så, hvad du skal sidde og pusle med her i en times tid. Yes. Det er der. Men så er det jo sådan. Det hele skulle gerne være der. Yes. Super. Men du har en time fra nu af her. Ja. Herefter går turen til forberedelseslokalet. Godt. Ja, men held og lykke. Tak. Når forberedelsestiden er udløbet, er det altid eksaminator, der henter eleven ind til det grønne bord. Du skal sidde derovre. Du skal sidde her. Ja. Vil du have noget vand? Nej, det er okay. Det siger du bare til. Yes. Ja. Ja, men jeg har jo så læst de her 3, som man kan sige, tekster. Ja. Og den første, det vil jeg lægge ud med. Godt. Og det er af Willy Sørensen. Ja, som nogen måske vil synes er interessant, døde her i 2002 og blev født i 1929. Er kendt for at skrive om det moderne menneske og eksistentialisme og modernisme og et politisk, måske sige, synspunkt. Og jeg synes det i hvert fald, at det politiske kommer til udtryk i den her tekst, men det kan vi komme ind på lidt senere. Jeg vil lige starte med at give et referat. Ja, godt. Og det er så sådan, jeg tror det er bare en normal by. Der står ikke hvilken by det er, der står bare, at det er en travl by. Men det er sådan set kun postbudene, der har travlt den her by. Og det kommer så allerede til udtryk i starten, fordi hvor man hører en hel masse om postbudene. Som så er jo utrolig flinke og venlige over for alle mennesker. Og der står også, at de har utrolig meget tid i modsætning til alle andre, som har travlt. Og den tid gør så, at de har overskud til at være venlige over for den her befolkning, som nu de hjælper faktisk alle. Der godt give nogle eksempler. Der står, at de leger røversoldater med drenge og går så vidt, at de hænker på hænkesten med nogle af pigerne. Men så sker det så en dag, at et ung postbud, hjælpsomt ung postbud, vil hjælpe en såkaldt bølle, men han ved jo selvfølgelig ikke, at det er en bølle, fordi han er jo venlig over for alle mennesker, og alle synes jo også, at han er venlig, så det skulle ikke være noget problem. Men det sker så det, at postbud så får et klap på skulderen og siger af, fordi han er selvfølgelig ikke vant til at blive ramt sådan. Og det er så der sker så det, at den her bølle, han lokker ham ned, fordi han spørger, om han vil hjælpe med at bære den her kasse op, eller hvad det nu er. Men på bøllen er så kun ud på at få hans brevtaske. Og han vil selvfølgelig ikke slippe den postbud. Men i starten tror han selvfølgelig, at når han spørger, om det er noget, om han giver mig tasken, så tror han, det er den ting, han skal hjælpe ham med at bære op. Man finder så hurtigt ud af, at han bliver slået i hovedet, at det rent faktisk er tasken, han vil have fat i. Brevtasken altså. Men så sker der det, at han faktisk går hen og dør, ham her postbud. Og bøllen, han bliver så selvfølgelig skuffet, fordi der kun er ét brev i. Og så derfra så ændrer den sådan, hvad man siger, lidt karakter, synes jeg. Altså det første var indledningen, så selve handling, og så ændrer den sådan til, at man hører fra de offentlige side samt regeringen. Ja, godt. Det er ikke fordi, jeg vil afbryde dig, men måske knap så detaljeret referat. Nej, okay. Fint. Ja, men det var sådan, fordi jeg synes, det var ret vigtigt. Ja, det var du ret i. Men så sker det så, at han bliver fundet, og politiet og befolkningen prøver selvfølgelig at finde ud af, hvad det er, der er sket. Ja. Og
de kommer så med forskellige tolkninger på, hvad der kunne være sket, og de tror, at hvad skal jeg tænke mig om? Forskellige tolkninger. Skal jeg se. De tror, at det brev, der blev taget, det var nogle meget vigtige breve fra nogle forskellige institutioner. Og så de ved selvfølgelig ikke, at det kun er et brev, men så snakker de om, at det er et rovmord eller et lystmord, hvor det så er et lystmord. Fordi at, som sagt, det ikke er, at det skulle være noget, der skulle ske for at få fat i de her breve. Men så kommer befolkningen sådan lidt ind, og der skal sørges på den her dag for postbudet, og der kommer så nogle problemer, fordi at befolkningen på et tidspunkt vil gerne have, lige i starten vil de så have, at han skal straffes med døden til følge. Men senere, da de finder ud af, at de så finder ud af, at det er ham her, bøllen, der har gjort det, så vil de have, at han skal holde til live, fordi nu vil de gerne have alle deres breve. Ja. Fordi der er lige pludselig en masse breve, de har opdaget, de mangler. Hvordan finder de egentlig ud af, at det er ham? De har et trick. Ja, de har den her løgndetektor. Ja, det har de nemlig. Og det er meget, det er jo næsten humor, han fører i dag, ikke? Fordi, ikke næsten. Ja, men det kan man godt sige, det er ret tydeligt, fordi det måler hjertebanken, ikke? Ja. Altså, man kan jo snilt være nervøs, når man går ind og bliver forhørt på den måde, som det også sker. Men altså, så opdager de ham, og de vil straffe om politiet. Men så, han bliver så ved med at være i live, men til sidst så dør han så af de der hårde anstrengelser, og så bliver befolkningen endnu en gang sure. Det gør de i hvert fald. Ja. De går så vidt til en demonstration, hvor jeg tror faktisk, de er hætteklædte. Så det er sådan rimelig voldsomt, kan man sige. Og de forlanger også, at han skal, at sætningen i dag skal du være med mig i paradiset, bliver sagt af præsten der. Og det slutter sig af med, at jeg kan lige læse det op. Ja, gør det. At næste dag stod alle vinduer åbne, mennesker hang ud af dem og så med lange øjne på postbudene, der med tynde brevtasker daskede på ryggen i leg og lod sig overfalde af hujende børn. Ja, rigtigt. Så man kan sige, at dagen det går selvfølgelig videre, men de finder jo ikke rigtig ud af, hvad der er sket. Nej. Kan man sige. Det synes jeg også er en meget sjov slutning. Ja. Hvordan forholder den slutningen, de her 3 linjer, sig til de 4, der er lige før? Har du lagt mærke til det? Altså, det er lidt federe skrift, eller hvad tænker du på? Nej, det er jo så typografisk, men det er fordi, det er klippet i. Men jeg tænker på indholdsmæssigt, der står, at det er tynde brevtasker. Hvordan forholder det sig til de 4 linjer, du lige der er før det sted, du læste op? Ja, nu skal du jo læse op, sådan set, så kan du så snuppe de 4 linjer, hvis du vil det. De 4 styrkede. Ja. Styrkede og opløftede begav de sig på hjemvejen, mens stjernerne lyste, og de aftalte glade, at de straks ville gå hjem og skrive alle de breve om, som de havde skrevet i det sidste år, men som ikke var nået frem til deres bestemmelsessted. Ja. Hvad så? Så man kan jo sige, hvad burde de her brevtasker så næste dag? De burde være fyldte. Ja, totalt. Ja, det kan jeg godt se. Ja, godt. Så jeg kan selvfølgelig godt, jeg kan ikke lade være med at tænke på en historie, jeg engang læste, også med sådan en postbud. Jeg ved ikke, om det er Dan Turèll eller sådan noget. Jo, det er Dan Turèll. Jeg tror, vi har læst den faktisk. Ja, men det synes jeg var helt vildt sjovt, at han... Og det er også derfor, de ved ikke rigtigt, hvad der er sket. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, at det kunne lige så godt være postbudene, der simpelthen... At de har så meget overskud, føler de, at det er fordi, de simpelthen har snydt befolkningen. At det er dem, der har gemt alle de her breve, kunne man forestille sig. Ja. Også netop fordi, de har så meget tid. At de har så meget tid, at de nærmest skal gå. Ikke? Også her til sidst, at de burde jo være helt fyldte, men de er jo nærmest tomme. Ikke? Ja.
Den der, du tænker på, den hedder Postbud og Pioner. Ja, postbud, ja. Kan du huske, hvad han gør, Postbud der? Jamen, det er jo, han cykler rundt og der, så det går vildt godt i starten. Ja. Men så finder han så ud af, at folk de bliver sådan rimelig kede af det, når de modtager de her, især rudekaverter. Ja, klart. Og så vælger han så at putte dem i en sæk og beholde dem derhjemme og brænde dem eller sådan noget. Det er klart. Jeg er helt sikker på, at Dan Turell, han har læst Willy Sørensen. Jeg tænker også. Ja. Og så det er meget identisk det der med, at netop, at jeg tror også, at det er meningen, at Postbud har gemt dem her væk. Eller, det vil jeg forestille mig i hvert fald. Nu er det jo sådan, at overskriften på det her, du har fået, det er, du skal give en analyse og fortolkning, og så skal du samtidig huske på, at det er kommunikationen, vi er meget interesseret i at snakke om, ikke? Så hvis du prøver nu, så og du har noget på dit papir, måske om fortolkningen af den. Altså, jeg har selvfølgelig skrevet det der med sproget. Ja. Det er sådan lidt gammeldags. Der står som ti og det der med e og sådan. Det staves lidt på en anden måde. Ja. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg har et eksempel med lidt humor. Altså, udover det der var tidligere. Okay. Og så det skal jeg lige huske. Anklageren kunne med en håndbevægelse bevise denne påstand, at det var det der med, at jeg skal tænke mig om. At det var noget med vejret. De beviste en påstand, og så ville de vise, at det simpelthen at det havde blæst voldsomt den dag, da forbrydelsen var begået, og derfor var han de der biografbilletter, de kunne ikke findes igen. Så han var faktisk uskyldig. Det synes jeg også var meget sjovt, at det netop er sådan nogle eksempler, meget abstrakte og fuldstændig ligegyldige eksempler, der bliver brugt. Som om, at folk de er helt vildt... Vil de gerne have de beviser, folk? Nej, det vil de ikke. Nej, det vil de nemlig ikke. Fordi hvorfor ikke? Ja, det ved jeg ikke. De vil jo bare have, at alle brevene bliver fundet, kan man sige. Så det er der jo ikke noget med et lille stykke. Hvad er det for nogle breve, de skulle have, alle de her folk? Jamen, det var... det til alle. Jeg kan huske, at der var nogle kærestebreve, kan jeg huske. Ja. Fordi at kæresten var blevet udsendt, og så skulle love at skrive breve hjem og sådan noget. Tror de har eksisteret, de breve? Det er jo så spørgsmålet, fordi de burde jo i realiteten. Så skulle de være gemt væk, ikke? Men de siger, at de vil hjem og skrive dem igen, men... Men gør de det? Jamen, det ved man så ikke. Altså, det er jo det spørgsmål om de er gemt væk, eller om de rent faktisk slet ikke er skrevet. Ja. Kan du huske nogenlunde, hvornår det går op for folk, at der mangler mange breve? Er det helt fra starten af, at de har indtryk af, at der er mange breve, der mangler? Nej, det er først i starten, der tror jeg, det er få meget vigtige breve. Men så senere, jeg kan ikke helt huske præcis hvornår, men senere går det så op for dem, at snakken går, tror jeg, og så opdager de selvfølgelig, at alle mine breve, de er ikke blevet sendt. Jeg har aldrig fået dem. Godt. Har du mere, sådan du sagde, du havde fundet nogle, sådan udover at det er gammeldags sprog, er der så noget andet med det sproglige, du har bemærket? Altså, det virker i hvert fald meget godt, det der med, at han også har noget direkte tale. Ja. Som om så kan man direkte høre befolkningen, hvad de siger, og hvad Postbud siger, og hvad bølgen siger. Det synes jeg virker meget godt opstillet. Ja. Og så selvfølgelig også, at det er kronologisk handling. Det er det nemlig. Det virker også meget godt. Hvad mener du med, det virker meget godt? Hvordan det er sådan, det er let at læse, ligesom om, at man skal ikke have fat i sådan, de der ting, men man skal have fat i selve handlingen, og hvad der sker. Ja. Sådan, så det ikke lige pludselig bare springer fra det ene til det andet. Ja. Mads, har du lagt mærke til nogle gentagelser i teksten? Ja, så skulle det lige være i starten. Ja. Altså, der bliver det der ord apostle gentaget en del gange. Ja. Altså som en sammenligning over for postbudene. Ja. Jeg har også slået ord op, at det betyder forkynder og udbringer af lærer. Ja, det er rigtigt. Hvor støder du på den første gang jo? Sådan apostel. Altså ikke, nu tænker jeg ikke på teksten, men sådan i verden. Altså der er jo nok for, i hvert fald meget for de kristelige og Jesus tid. Ja, det er rigtigt. Så altså, jeg ved ikke, han har jo også flere kristelige, man skal sige, indskud i selve novellen. Men, det er fuldkommen ret i. Jeg ved ikke, om det er sådan direkte stor betydning, men jeg tror, at det har større betydning dengang, hvor det blev skrevet, end nu, kan man sige. Så jeg tror, at det er selvfølgelig lidt vigtigt. Ja. Også sammenligningen er selvfølgelig også meget god, bortset fra, at det måske udbringer af lærer og sådan. Det er måske ikke lige det, man forbinder postbudene med, men
Men det er jo altså det der kommunikative, ikke? Ja, man går, at de møder mange mennesker og sådan noget. Okay. Jeg tror nok, vi skal videre, fordi det er brevene, der er interessante også i vores videre snak, ikke? Jo, det kan man godt sige. Altså i hvert fald medier. Men du kan jo godt gå tilbage til den. Ja. Jamen så har vi så en artikel fra Politiken, tror jeg, af Nina Krag, som skriver sådan meget generelt om næsten alle nye medier, elektroniske medier. Sådan. Hun har et meget negativt. Jeg synes faktisk ikke, der er næsten ikke noget positivt i det, hun skriver. Men det tænker jeg rigtig godt. Altså, det er mange gode eksempler. Ja. Hun starter sådan noget med nogle sms'er og sådan, at det er sådan, der ligger en stor økonomi i det. Men det er jo ikke det, de unge de snakker om. De bruger det bare som, man skal sige, sådan chat eller sådan. Bare en samtale for at holde sig i gang. Og så snakker hun meget om, at der er sket en udvikling inden for de sidste 15-20 år med de traditionelle medier, som aviser og tv, hvor aviserne sådan er blevet meget underholdningsprægede og hyggelige. Og så nævner hun også nogle eksempler med, ligesom hvis man ser Godmorgen Danmark eller Godaften Danmark, det der med, at der er sådan en hyggelig sofa og det der køkken, som man nærmest føler sig hjemme. Så det er måske ikke så, skal sige, informativt på sådan en videnskab, altså videnmæssig. Det er ikke så stor videnmæssig indhold, men mere sådan underholdning og sådan. Ja. Så snakker hun noget om det selskablige, det der med, det hænger så også lidt sammen med det der med private og offentlige, hvor grænserne går, kan man sige. Og hvor folks opfattelse af, at man, hvis man taler i telefon, når man så er langt fra hinanden, selvom man taler i nutiden, og man er jo direkte, der går få millisekunder, så kan man snakke med hinanden og sådan, men man er jo vildt langt fra hinanden. Så man kan sige, at folks opfattelse af, om man er langt eller kort fra hinanden, og man kan jo sagtens for eksempel have en ven over nettet på en eller anden måde, ikke? Hvor man slet ikke havde de muligheder tidligere. Ja. Og det ved jeg ikke, om hun sådan direkte ser som en negativ ting, men jeg tror, hun er bange for, at folk de tror, at når de sidder og snakker i telefon med en, så kan de næsten røre personen. Altså, så det er måske den der grænse med, at folk de skal passe på, at det ikke bliver for, at de bare kan sidde derhjemme og så tro, at de er vildt sociale. Ja, jamen, det er du ret i. Hvis du nu tænker på, det du siger er jo også, at hun siger, at kommunikation er samvær. Ikke? Når vi kommunikerer meget, så føler vi er meget sammen med andre mennesker. Ja. Hvis du så trækker en linje tilbage til Villy Sørensen, så er der noget med de her breve, der er væk, og så tror folk, eller så påstår folk pludselig, at der var rigtig mange breve. Hvordan hænger den der kommunikation, der pludselig forsvinder sammen med det forhold, at menneskerne har til hinanden i byen? Altså, hvordan kan det være, tror du, at de pludselig taler om alle de her mange breve, der er væk? I starten, der er det kun ét brev, der er væk. En lille kommunikation. Ja. Og så taler de pludselig om, jamen, der var vist også noget med, at min kæreste havde lovet at skrive, og det gjorde han ikke. Og men det er jo nok fordi, at snakken går, kan man sige. At jo flere der begynder at snakke sammen, jo større er chancen for, at man finder ud af noget nyt, kan man sige. Ja. På den måde, men altså. Hvilken reaktion skaber det hos folk, at de pludselig har den her den manglende kommunikation at forholde sig til? Hvad gør de alle sammen i byen lige pludselig? Altså, hvis de mangler kommunikation, eller hvad man skal sige. Ja, når brevene er væk. Du sagde selv, at snakken går. Hvad er det, de gør, som de måske ikke? De prøver selvfølgelig at finde ud af, hvad der er sket. Hvordan de her breve de er blevet væk, eller hvad man kan sige, hvad der er sket med brevene. Ja, de begynder faktisk at tale rigtig meget med hinanden, ikke? Jo. Vi får at vide, at de hænger ud af vinduerne og snakker sammen. Og sådan noget. Der er jo demonstrationer sådan. Ja, også demonstrationer. Ja, hvilken konklusion kommer hun til, hende her, Nina Krag? Skal vi se. Jamen det er det der med, at isolationen i at bruge de her medier, at man kan risikere at blive meget ensom.
Ja. Men at det, altså, man føler sig ikke ensom, men man sidder jo måske alene derhjemme på værelset, eller foran sin computer og snakker med alt muligt, men man er jo alene. Og så den her, hvad skal jeg sige, isolering kan føre til sådan ensomhed og en falsk form for social samvær. Men så også, at så stiller hun også den der arbejde kontra privatlivet der med, at hvornår har man egentlig fred, og kan man have fred? Ja. Altså, for eksempel hvis man har et firma, så man kan jo, nogle dage kan man jo næsten ikke slukke sin mobil, fordi at man har en vare, man skal sælge, og kunderne, man tror, at man kan ringe døgnet rundt, ikke? Ellers er man jo, problemer, helt prestige i at få lov til at slukke sin mobiltelefon. Ja, præcis. Ja. Prestige der. Og så siger hun også til sidst, at det var meningen, at det skulle skabe frihed med de her nye teknologier og mobile enheder. Men at det rent faktisk fører til afhængighed og mere arbejde, kan man sige. At det er jo netop det eksempel med mobilen, ikke? At det kræver jo næsten, at man har den tændt 24/7, hvis man har en virksomhed. Ja. Så man kan godt sige, at altså, jeg vil sige, at hun er jo ret i det, hun siger. Men det er også meget sådan negativt. Hun har ikke så mange positive ting med i det, kan man sige. Ja. Mads, jeg tror, vi er kommet til det sidste arbejdsspørgsmål, med, hvor du sådan skal inddrage bloggen, og så ligesom fra brev til blog, ikke? Jamen altså brevet, som der også siger i sin første historie, det er jo nærmest gået af mode. Ja, og så er der kommet en masse nye teknologier. Brevet, hvordan var det? Hvad kommunikerede man om i sit brev? Jamen det var jo, altså, der var mange forskellige ting, men det var meget mere personligt, synes jeg. Ja. End for eksempel en e-mail. Altså nu er e-mail også rimelig personligt, men det er ikke det samme som, at man kan kende ens håndskrift og kravtager og alle de der små finurligheder, som man kan lave i et brev. Og hvornår kunne man svare på brev? Altså, man kan jo svare, når man har lyst jo. Ja, når man har lyst til. E-mail, hvornår svarer man på den? Den svarer man sådan, for det meste med det samme, men ellers så tror man sikkert, at der er et eller andet galt. Altså, så der er selvfølgelig mange positive ting også ved brevet, og vi har det jo også stadig, kan man sige. Jo. Selvom flere og flere ting, og flere vil have, at vi går over til det elektroniske. Ja. Men jeg tror ikke, det går væk, og jeg tror heller ikke, at avisen går væk, fordi det er noget andet at sidde med sådan en brev eller en avis i hånden. Så, ja. Kan du huske den der, jeg ved ikke om du læste den med stilen, vi skrev om fra nyhedsnarkoman til, nej det gjorde du så ikke, men nyhedsnarkoman til nyhedsnarcissist, hvor bloggen bliver vigtig. Du kan måske sige noget om bloggen nu. Jamen altså, hvad bruger man den til? Altså bloggen, den kan bruges til mange ting, men det er jo sådan nærmest en form for dagbogsføring af forskellige ting. Og det kunne jo, altså, jeg kan et eksempel der med Stein Bakker der, hvor der var en journalist, som faktisk, eller hun var jo ikke journalist, hun var jo et normalt menneske, men en tidligere journalist. Men hun simpelthen brugte den her, man skal sige, blog eller dagbog, hun fører på nettet, hvor andre havde mulighed for at gå ind og kommunikere. Og så snakken går, og så ved hjælp af hendes viden og andres viden, så lige pludselig havde hun lavet en blog, hvor hun nærmest allerede inden alle andre havde opklaret sagen om Stein Bakker. Hun har i hvert fald fundet ret vigtige beviser for, at han faktisk var rodet ud i noget, som overhovedet ikke var oprigtigt. Hvad med den blog her, du har kigget? Den lille blog her. Lille kort udsnit. Ja. Så vi kører rundt til papir her. Ja, den sidste side. Det er et blog fra Sverige, tror jeg, eller i hvert fald hende her. Ja. Pigen, der nævnes 3. Og det, jeg vil sige, det der lægges op til, er jo, at de tjener kassen på at lige skrive lidt om som dem selv. Og så hende her pigen, hun får taget et billede af sin far hver dag, sådan, så man kan følge med i, hvilket tøj hun er på. Og altså, det er selvfølgelig, jeg synes, det er sådan et komisk eksempel, ikke? Altså i forhold til det der med opklaringen af sagen af Stein Bakker, så er der selvfølgelig også en anden side af det. Og det er jo, at det kan bruges som reklame for forskellige ting, og mode, og sådan, man skal sige hyggesnak også, ikke? Hvem er i centrum her? Altså, det er selvfølgelig
bloggeren, eller Ja, det er altså, personen, der... Ja, ja. Og det var også Gymnasieliv. ja, gymnasiet. Ja, det er også et meget stort beløb. Det er Det må man sige. ret vildt, Ja. at de kan Ja. tjene så godt på det. Okay. Kan du afslutningsvis sige noget om så hele vores, hvor vi er på vej hen? Det Hvor er er vi på stort. vej hen? Det vil jeg også gerne høre. Det er selvfølgelig, ja, det er svært at sige. Ja. Men jeg tror, at sådan noget som blogs er der også kommet for at blive. Men jeg tror stadig, der vil være en del af de ting, vi har og har haft. Det vil altid være der, tror jeg, fordi det er stadig lettere. Jeg så også her den anden dag, at der var en, der var hurtigere til at morse en besked, end folk var til at skrive på sms'er. Ja. Selvom de har skrevet hele Så deres liv. morsealfabetet er altså, Det er nyt. på vej. der var stadigvæk nogen, der sad der, nogle gamle mænd, og det synes jeg var helt vildt. Det var helt vildt komisk, at de kunne få det frem som så hurtigt og så effektivt. Ja, okay. Og det var også meget godt alternativ, hvis det nu er galt. Der ikke er noget strøm, eller kan man så ikke sige, men jeg ser tit at høre i film og sådan noget, at så kan de lige pludselig ikke bruge det net, men så kan de gå tilbage til noget gammelt net. Ja, men det var lige præcis også en af pointerne, der var i den her, ikke? Hvad vil der ske, hvis en bølle slukker for strømmen? Ja, det er rigtigt. Ikke? Apropos Willy Sørensen. Hvad vil der ske? Jamen, så vil de ikke kunne kommunikere, kan man sige, men så må de gå tilbage, ikke? Og kommunikere på en anden måde. Simpelthen, ja. Ja. Vil du spørge om noget til sidst? Nej, jeg Har tror, du noget det at tilføje, Mads? Nej, Nej. ikke rigtigt. Nej. Der står at det overemnet medier, og det synes jeg passer meget godt. Det passer meget godt. Ja. Godt. Ja, men så kan Tak du skal slippe du nu. have. Yes. Hvis du går udenfor, så Jeg kalder vi håber, på det dig om er lidt. Skal jeg bare tage... Du må gerne tage dine noter med, og så tager jeg... Ja.